har det godt sammen, man har det sjovt sammen, og man arbejder sammen med mange forskellige mennesker. Det er jo en meget internationalt virksomhed. Vi snakker jo mest engelsk, men vi har mennesker fra alle lande, og det er også virkelig spændende. Og så har man jo selvfølgelig også den der sammenhold med både at man kan bringe det, man selv har oplevet i livet, men også kan lære fra de andre og har den der lidt tilknytning. De forskellige afdelinger, de arbejder sammen, så selvom man måske følger meget construction-delen og er her på byggepladsen, så får man virkelig at se, hvordan en projekt hænger sammen med de forskellige afdelinger. Man får lov til at tage ansvar og får lov til virkelig at være en del af dagligdagen. I har et projekt og en langvarig projekt, hvor der er chancen for at uddanne så mange som muligt, som så derefter kan komme ud i arbejdsmarkedet, efter de har fået sådan en fantastisk oplevelse. Så for os er det virkelig noget, vi sætter fokus på. Det er, at lærlinge skal være en del af vores organisation. Også fordi vi kan jo give dem noget i henhold til deres uddannelse, men de bidrager jo også meget til hverdagen. Og det er jo en fantastisk samarbejde, og fantastisk at have dem i vores team.